Kom så, Flop. Jeg kommer, Bing. Coco. Hej, Bing. Goddag, Charlie. Hej, Bing. Hej, så, Pando. Der er en, der har travlt. Miau. Bing. Er du okay, Bing? Ja. Han er okay. Hvor er Flop? Rundt om hjørnet i ro og mag vil Bing have gulerødder til frokost i dag. I den her stue kan jeg skue noget, der er pink. En bog. Nej. En plante. Nej. Åh, jeg har det. Det er en kjole. Ja. <Yeah. Yeah. laughs> Så er det min tur. I denne stue kan jeg skue noget, der er orange. Lampen. Nix. Noget, der er orange. Er det gulerødder? Fjollet sule. Jeg kan ikke se nogen gulerødder. Jeg elsker gulerødder. Det gør jeg også. Mums, mums. Jeg vil have gulerødder til frokost. Flop! Ja? Må vi bede om gulerødder til frokost? Selvfølgelig. der er ingen gulerødder. Men jeg elsker gulerødder bagels, Flop. Bare rolig, Bing. Det gør ingenting. Jeg kan gå hen til Patches butik og købe noget. Lad os gå hen til Patches butik. Nej, bliv her, Bing. Okay. Jeg bliver her sammen med Sula og Flop. Ja, hurra! Kom så, lad os lege. Okay, Bing. Amma er her for at passe på jer. Ja, det er jeg. Og jeg kommer snart igen. Farvel med jer, venner. Farvel, Flop. Farvel, Flop. Nu er det min tur, Bing. I den her stue. Jeg kan stadig skue noget, der er orange. Okay. Skal jeg sige hvad? Ja, tak. Det er din kjole igen. Lige der. Jeg er barnet. Så er det min tur. I den her stue kan jeg skue noget, der er blåt. Den blå pude. Det var et færdigt, Bing. Du gættede det alt for hurtigt. I den her Sula, stue... nu er det altså min tur. Men min tur var alt for kort, Bing. Man kan ikke bare få to ture i træk. Flop. Flop. Flop er henne i butikken, Bing. Han kommer snart. Amma, i skuelejen. Hvis tur er det så? Ved I hvad? Jeg tror faktisk, det er min tur. Yay! Yeah! Jeg havde håbet på, at jeg måtte være med. Det er Ammas tur. Nå, lad mig nu se. I denne her stue kan jeg skue noget, der er brunt. Stolen. En bagel. Nej. Gæt videre. Det der er Flop. Hvor Flop? Sula mener billedet er Flop. Nå. Men nej. Er det ananasmagneten? Ja, godt gættet, Sula. Flop er her ikke. Bing, du ved godt, det er fordi, han er ved at købe lækre gulerødder til dig i Padgets butik, ikke? Og han kommer snart hjem. Ja, selvfølgelig gør han det. Nå, skal vi lige få dækket bordet færdigt? Okay, godt. Jeg skal sidde her. Ja, det skal du. Men hvor er min pingvinkop og min hobby til vush-tallerken? Dem bruger jeg altid. Det må du undskylde, Bing. Jeg vidste ikke, at du altid bruger de samme ting. Det ved Flop. Det er klart. Selvfølgelig gør han det. Lad os prøve at skue Flop. Ja, måske han ude for hoveddøren. Jeg tror, jeg kan skue ham herfra. Pas på, Bing. Det går ondt. Stakkels Bing. Bing, din stakkels kaninpote fik et ordentligt klem. Se her, du skal have et armekram. Jeg vil hellere have et Flop-kram. Ja, det ved jeg godt, Bing. Skulle vi ikke tage og ringe til Flop, så du kan fortælle ham om dit uheld? Jo. Og så henter jeg Hobby til Wish til dig. Hallo, det er Flop. Jeg er her ikke lige nu, men det går nok. Læg venligst en besked efter bippet. Flop, det er Bing. Jeg har slået min finger. Hvor er du, Flop?
Hvor er han, Amma? Jeg har fundet Flaps telefon, og han blev ved med at sige bzz, bzz. Det var derfor, han ikke svarede. Han må have efterladt sin telefon her. Jeg vil have min Flop. Bing. Flop er hen i butikken, og han køber masser af lækre og friske gulerødder. Ja, nogen, der er rigtig dejlig sprøde, Bing. Tror du, Flops indkøbskurv er helt fuld? Måske. Vi kan lege, at vi køber gulerødder. Okay. Må jeg være Padgett? Ja, god idé, Sula. Og Bing, så kunne du være Flop, der gik i Padgetts butik. Flop, der gik? I Padgetts butik. Okay. Goddag, Flop. Vil du købe gulerødder? Ja, tak, Padgett. Rigtig mange. Værsgo. Lige et par stykker mere. Hvor meget koster alle de her gulerødder? Det bliver lige 250 kroner, tak. Mange tak, Padgett. Værsgo. Farvel, Padgett. Selv tak. Farvel, Flop. Farvel. Flop! Hej, Sam. Hej, Flop. Jeg savner dig. Og jeg slår mine fingre. Og jeg vil virkelig gerne have, at du skulle komme tilbage. Og det gjorde jeg så. Og her er dine gulerødder. Gulerødder. Moms, hvor lækkert. Hej. Jeg vil have gulerødder til frokost. Så Flop gik ud for at købe nogen, mens jeg blev her og legede med Sula. Men så fik jeg min pote i klemme i brevsprækken. Og Flop var her ikke til at gøre det godt igen. Jeg blev ked af, at han ikke var her. Men så legede vi en købmandsleg, og det var sjovt. Og ved I så hvad? Så kom Flop hjem, ligesom han havde lovet. At savne Flop, det er en ting for Bing. Jeg elsker Flop.